Jeg starter nu. Okay, goddag alle sammen. Kom, vi går ind til Michael. Michael! Michael. Har du nogensinde tænkt over, at dansk vand, det smager som når din fod falder i søvn? Om jeg nogensinde har tænkt over, at dansk vand smager som en fod, der falder i søvn? Ja. Det har jeg ofte tænkt over. Jamen, er det ikke rigtigt? Altså især lige inden jeg faldt i søvn. Silas. Ja. Har du nogensinde tænkt over, at ordbogen bare er et remix af alfabetet? Ja, og alfabetet har ikke nogen grund til at være i den rækkefølge, den er. Bøger er bare et remix af ordbogen. De smager også meget godt. Jeg kunne ikke huske, hvordan det lød. Hej alle sammen, og velkommen. I dag er vi ude og tale med finurlige mennesker og stille dem nogle finurlige spørgsmål og fortælle dem nogle finurlige faktaer. Så ja, lad os bare komme i gang. Mit navn det er Tobias, og jeg er jeres ene vært her for i aften. Den anden vært, han er bag kameraet lige nu, og hans navn er Malte. Sig hej, Malte. Super, lad os komme afsted. Helena! Har du nogensinde tænkt over, at krabber måske tror, at fisk kan flyve? Det er ikke noget, jeg rigtig har spekuleret over. Men hvorfor? Det er ikke, det var samtale. Kom tilbage, hvis I ved noget. Ja, super. Vi finder ud af det. Tror du egentlig, at fisk kan flyve? Ja. Så fik vi jo svar på det. Okay. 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 Jeg finder lige en. Okay, så Katrine, har du nogensinde tænkt på, at alt er enten en kartoffel eller ikke en kartoffel? Altså, du har jo fuldstændig ret, Malte. Jeg kan jo ikke sige andet, og Det ved jeg jo godt. det har jeg faktisk tænkt på. Jeg havde engang en familie. Lasse, jeg har et spørgsmål. Okay, Lasse, okay. Blinde mennesker, tror du egentlig, de kan se sådan drømme? Det gør an på, hvor lang tid de har været blind. Eller om de kan se i billeder? Om de kan se billeder. Altså, nej. Det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke. Hvad er det, du prøver her? Prøv at tænke over det. Prøv virkelig at tænke over det. Prøv at overveje, hvis du sad i deres situation. Hvad vil du gøre? Ikke så meget. Jeg vil ikke rigtig tænke over det. Er det en hentydning til, at blinde mennesker er ligesom kartofler? Ja. Jakob, hvis jeg nu fortæller dig, at vi kan løse 3 af verdens største problemer, hvad vil du så sige? Det vil være godt. Det vil være godt for verden. Hvad jeg så siger, hvis vi spiser de hjemløse, så løser vi fattigdom, hunger og sådan noget, og overbefolkning. En gang til. Det vil være fint, men det tror jeg bare ikke lige, vi smager så godt. Så som vi nok så lige før, så er vi begyndt at stille de rigtig tunge spørgsmål nu. Så nu tænker jeg lige, vi går ind og spørger, fordi vi følger ligesom musikken, ikke? Optager du det her? Hvilket sprog tænker døve på? Tak til Bjarke. Hattemanden! Ja, jeg tager din møs op. Jeg tager fandme meget mere end det. Og de fester. Lukas, må vi godt lige stille dig et spørgsmål? Irrelevant, gå væk. Okay, så. Er der et andet ord for synonym? Nå nej, så er der sgu da ikke et andet. Jamen, der er jo et andet ord, men antonym, det er jo modsætning. Men der er et andet ord, jeg kan bare ikke huske det lige nu. Må jeg godt lige fortælle jer et interessant fakta? Man lærer at læse, for at man kan læse for at lære. Man kan ikke slikke andet end sin tunge i et spejl. What? Må jeg godt fortælle dig noget crazy? Du kan ikke købe et ubrugt spejl. Oh.
Okay. Hvilket sprog tænker døve på? Hvilket sprog tænker døve på? Jeg vil sige, hvis jeg siger, at kondomfirmaer dræber deres fremtidige kunder. Hvad? Hvad skal det betyde? Kondomfirmaer dræber deres fremtidige kunder. Med kondomet, sådan som man dør, når man bruger det. Altså, man kunne godt bruge det på nogle slemme drenge, så... Ej, det... Hvem skal bruge kondomerne, hvis der ikke er nogen til at bruge kondomer? Du ved jo. Kondomer, så kommer ikke nogen børn. Jeg har forstået den nu. Okay. Big brain moment. Fuck det. Ja, der kommer ikke... Mette, har dine forældre fortalt om blomsterbierne? Nej. Okay. Så når en mand og en kvinde... Hvem åbner døren? Show! Og du sidder og strikker, mus! Hvis man laver natterand, når klokken den er 1, er det så ikke teknisk set morgenrand? Lad være. Nej. Men er det ikke teknisk set morgenrand? Jo, men det er ikke sjovt. Lidt. Nej. En lille smule. Du kan aldrig stå i et tomt rum, eller skal jeg tage... hvis jeg... nej, okay. Du tager, hvordan kommer fyren på arbejde, ikke? Og så tager jeg... Nej, det vil jeg ikke have. Den er kedelig. Nå, jeg tænker bare, jeg tager... 2 hours later. Så nu bevæger vi os ind i den dybe, mørke foredragssal, hvor Grundtvig han vogter over os. Er der nogen? Nope. Vi dipper. Vi rammer bulleren. Hallo? Was haben sich nicht irgendbessert? Okay. Det er svære spørgsmål. Okay, hvis jeg slår mig selv, ikke? Ja. Og det gør ondt, er jeg så stærk eller svag? Svag. Fordi at man kan ikke slå sig selv så hårdt. Jeg mener, sorry. Ja. Rosa, må stille dig et spørgsmål? Ja, okay. Hvordan kommer manden med sniploven på arbejde? Det ved jeg ikke. Jeg skal faktisk gøre aftensmad klar. Har du nogensinde tænkt over, at lamper i videospil rent faktisk bruger rigtig elektricitet? Ja. Hvorfor ikke? Det er jo rigtigt nok. Ja. Vi bruger også elektricitet nu. Fuck din mor! Løb! Jeg tror, den kommer lige om lidt.